Morten! Tæller du ned? Hvorfor har de en øl mindre end os? Der er en øl mindre i begge to, for helvede. Nå, okay. Det var det. Morten, du skal lige til lige op. Skal jeg op? Du skal stå i midten jo. Nej, det skal du faktisk ikke. Det kan du ikke. Der, stå der. 3, 2, 1, kør. Kom nu, Christian! Hey, Christian, du skal bruge den der, din idiot! Nej, han havde to. Christian, det går ikke hurtigt nok, det der. Ring nu hurtigere, Christian, for helvede. Christian! Jeg troede, jeg trænede bedre end det. Jeg ved skidt. Christian, du er ikke skubbet. Jeg ved ikke. I har den maven. Fuck you. Det er for hele holdet, det er kun mod mig. Ej, hvor råd start Peter. Ja, det er fint. To. Du kan ikke røge. Jeg er ikke rigtig hurtigere end der. Kom så! Ned nu! Red øllen! Skal jeg bare tage den? Hvorfor det? Jeg ruller bare. Jeg er ikke rigtig hurtigere end der, det kan jeg virkelig ikke. Spiser fucking meget. Op med hovedet, så bare ned med det. Bare tving dig selv. Du kan godt i bil. Jeg har også holdt det. Jeg er der vælter jeres øl. Nej, jeg er stadig gang i bil. For helvede. Kom så, hurtigt bøvs, og så fyr det ned. Jeg tror ikke engang, jeg er selv overhovedet. Bare hold dig for næsen. Nej, det var bare en bøvs. Simmer! Vi er foran nu for Vokker. Du kan godt i bil. Vi tror alle sammen på det i bil. Kom så! Det løber sødt, Sebastian. Det løber bare sødt. Jeg tegner en chance. Simmer, kom nu! Løb! Du kan godt i bil. Hvor mange gange var det her? 10 gange rundt. Sådan. 1. Simmer, du må snart færdig. Sebastian! Simmer, du er færdig! Ja, kom! Ja, Emil. Kom, Skismo! Var det 7? Det vil jeg ikke bare løbe tilbage nu, tror jeg. Det tror jeg, jeg har sagt. Ned med lortet! Skal vi læse? Kom så! Fuck, mand. Gismo! Kom Åbn spændet, Lasse, for helvede. Ja, præcis. Kom du giv! Hvem pølse det? Kom nu, Lasse, lige ved. Du må godt. Gismo! Lasse, kom nu og lave det. Gis! Lasse! Hold det, Gismo! Gis, hvad fanden er der galt med dig? Op med det, der stop med. Hvor stor en kælling! Jeg kan ikke se det. Sådan på det. 8! Skyd, mand! Gismo! Kom nu, Gis! Bare helt ned! Gis, kom nu, mand! Kom nu, Gis! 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 Det er nu, venter! Ræk! Kom nu, Gis! Stille og roligt, Gismo. Hvem er lortet? Stille og roligt, Gismo. Sådan, Peter. Overskud, du viser det. Ja, og det Dommer! Den der. Dommer! 5 strafrunder. Ja! Hvem den? Så Gis, løb! Hurtigt! Hurtigt! Kom! Han skal have 5 strafrunder. Kom nu! Kom nu, Gismo! Hurtigt! Kom nu ned! Gismo, det kommer ned! 7! 8! 9! 10! Jeg laver en polo, det kan jo! Mand, hurtigt! Ja! 10 runder! Kom nu, Mads! Hvor ser det godt ud! Ja, sådan, Mads. Og så 10! 1! 2! Nej, det er natten! 4! Er det så kylling? 8! Kom nu, Christian! Kom nu, skyld dig! Glem den! Christian, kom nu i gang, din kage!
Kom så. Ja, kom så Emil om den øl. Nu redder jeg lige holdet her. Den står altså rimelig lige nu, drenge. Jo, vi gør det faktisk. Hvem har flest øl? Den der lige hurtigt. Nej. Emil! Sådan her, så du ikke svømme længere. Kom nu, Lars! Emil, kom så! Emil, for helvede! Jeg kan ikke rigtig hurtigt. Jeg kan virkelig ikke få mere nu. Det er den sidste, kom så! Kom nu! Læg dig, hvis det er. Peter, løb! Dreng, Peter! Du kan også hælde resten ud for 5 strafrunder. Så kom der! Det er en god idé. Kom så, kør! Dommeren har talt rigtig meget! Dommer, hvad laver du? Han var ved at dø. Altså, kom over den. Det er jo lige meget. Det betyder bare, vi Skab dommer! Kom nu, Emil! Hallo! Giv mig ryggen! Nej, det skal du ikke. Hallo, Morten! Giv mig teaser! Så du var der i! 5 mere. Og du går over halvdelen. Hallo, giv ham nogle flere. 5 mere. Så skal han også lave en kolbe. Ja, lav en koldbøtte. Skal ikke være alle. Nej, kom nu. Skal lave en kolbe. Det trækker tid! Hvad laver du, mand? Hvad laver du? Kasse Gis! Vi laver en party, det kan jo for dig! Jeg spiller sgu da halvdelen på det der. Ikke skide! Gis. Skis. 5 ekstra runder! Den hiver ekstra runder der. Den gør. Den er rystet, dommer! Jeg har fået det hele ansigtet, du giver lidt ekstra. Giv mig drik i stedet for at snakke! 4 ekstra runder. Jeg kan heller ikke. Tak. Gizmo, drikke. Ned med lortet! Og nu Gis! Ned med lortet! Det er lige om lidt. Ja, Gizmo! Han er ikke så råber måske. Det kører. Det er fint. Ej, jeg knækker mig lige med nok. Så tager han 10. Han tager 5. Så ned 5 og så 5. Så er det 15 i alt. Hvad? 5 runder. 5 runder. Jeg ved, kan stoppe med. Den er 17 runder, den her. Tæller. Hallo! Lasse er foran dig, Gizmo! Kom nu! Tag 5 ekstra. Ja. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, og så kom 9, sidste, kom nu! Ej, han skal 5 mere rundt. 15! 12! Okay. 13, 14, kom nu! Kom nu! Giv os din 15! Malte, kom så! Kom nu, Peter, kom nu, vi er bagud! Peter, tag din tid! Malte var held! For nu af, fordi jeg er så fucking dårlig. Så hvis man... Hallo! Dommer! Ja, 25 runder, ikke? Ja! 25! Kom du med det hele? 25! Dommeren har talt! Nej. 25! Han drak natter! Dommer! Og så smider du halvdelen ud af 18 igen. Kæft, jeg har prøvet det hele forvejen, jeg kommer. Han skal kun have 15 for det, mand. Hallo! 9 og 7. Så er du meget 7. Jeg har ekstra. Han tager 20, så kom i gang. Kom nu. Ja, sådan. 9! 10! 11! 12! 14! Jeg husker grenen! Malte, husk grenen! 17! 18! 19! Kom her der! Kom nu! Hold da, tag fra hende! Held! Og så Christian, Tag den her. det var fisk. Christian, jeg har set dig bunden bedre end det der. Kom nu, Christian!
det er godt, Mads. Kom så, Mads. 5 runder. Hey! Der er mere end 5 der. 20. Ja. 4. Christian! Gren med tilbage! Gren med tilbage! Kom nu. Du er trænet! 8. Skål! Gør mig! Kom nu. 11. Jeg lever efter det. 12. Nej! 13. Jeg skal selv have 14. 15. Kom nu. 16. 17. 18. 19. Gør det godt, drenge. Gør det med jer. Jeg dømmer uafgjort fucking dårligt alle sammen. Det gør jeg sgu da. Det gør jeg sgu da også. Den første. Hallo? Det var sådan, de 8 sidste øl, der var sådan halvdelen. Jeg vandt. Han har ting på mine bedehat. Hey! Vi skal have et straf. Nå, jeg skal ned på alle 4 skal have straf. Hey! Nej, på alle 4 grund mellem vores spil. Mit hold! Den må den gerne, hvis Hvad skal jeg straffe her? Nu var det 4 point, du kom ind på spil også. Nej. 10 reaktionsøvelser. Ja, det er rigtigt. 10 reaktioner. Drenge, jeres straf er 10 reaktionsøvelser. Nej. Skal jeg vise en reaktion? Ud. Så vi har meget på straffen. Hvor skal vi stå? Kamera skal få en kamera, tænker jeg. Jeg synes, I skal lade være med at stå over. Drenge, I skal gøre det sådan her på række her. Den her vej. Nej, jeg synes, vinderkaptajnen skal ligge en lort på kameraet. Så får jeg lavet det. What? Vi tager dem nu. Drenge, kom. Sebastian, flyt dig. Alle sammen. Drenge, kig på kameraet. Kig på kameraet. Drenge, kig på kameraet. Hold nu kæft. Kameraet er der for en grund. Kig på kameraet, vi står. Ja, det er spørgsmål. Mads? Nej. Du er hey. Og du kan ikke tage øl, og jeg vandt. Jeg vandt. Jeg kommer til at være i gang med det her lang tid efter. Jeg vandt. Peter, jeg synes, du skal kigge fremad, mens du laver armbøjninger. Dommeren har Jeg kommer talt. til at være i gang et godt stykke tid. Men jeg synes helt ned. Helt ned rent brystet, ikke? Jeg tror ikke, det er noget problem. Helt ærligt for mig. Jeg tror, Mads tager halvdelen. Det er helt ærligt. Og så 30. Okay, 10. De kan jo ikke. Bare tag så mange. Prøv at se. Bare tag så mange der. Var det 30? 13. Ja, 30. Hvor var det, Peter? 30. Er du færdig? Så var det Emil. Nej, Det er Emil. 80. Var det Emil? 20. Smil hjelmen. 80. Hvorfor der er en vil du høre? Det var den, der var hul. Der var den, der var hul i. Og pro-træner der. Taber! Hvad laver du? Oh my god. Idiot. Nej. Nej, det er det. Nej. Kast ned i jorden! Kast ned i jorden! Der er ikke nok brus i. Okay, jeg skal ikke så meget. Hvad, vil du ikke færdig? Skal jeg lave Fuck Christian hans mor, mand. Andreas tabte!